Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 13. december 2023. Tænk, vi er allerede halvvejs i december. Det er vildeligt jul om 11 dage. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Men i dag er det onsdag, og endnu en mega overskyet mørk dag. Det har virkelig, virkelig været mørkt de her dage, sådan, altså, hvor man har været nødt til sådan at have tændt lysagtigt. Jeg håber snart, vi får noget sol. Klokken den er 9:45. Min kæreste er faktisk hjemme, så vi har bare ligget og sådan sovet lidt længe sammen. Det var vildt hyggeligt. Han er ligget ud i køkkenet for at få noget morgenmad, og jeg tænker, at jeg vil gøre det samme. Så lad os bare komme i gang med dagen. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Mit hår, det bliver virkelig ude i fedtet. Det sådan, bliver fedtet dagen efter, jeg har været i bad, og det plejer det ikke. Det er lidt weird. Nå, men i dag, der skal jeg faktisk ikke store udover her til aften. Jeg tænker i hvert fald gerne, at vi er i fitness. Jeg skal lige hen og løbe lidt. Og så her senere i dag, der har jeg en aftale med Katrina, fordi jeg er blevet inviteret til noget forpremiere på, hvad det hedder. Det er et eller andet nyt, der kommer i fjernsynet, der hedder LOL. Den, der lærer sidst. Det skulle være et eller andet griner, noget med nogle kendte mennesker og Sofie Linde som vært. Så vi skal ud til noget, der hedder The Plant kl. 18, og så er der vist forberedt alt muligt til os. Så det er sådan det, der skal ske i dag. Helt normalt onsdag i december. I går havde jeg faktisk mine veninder på besøg. Sille, Angel og Sarah, så jeg lavede sådan lækker mad til dem. Okay, min lasagne, men den elsker folk. Jeg elsker den også selv. Og så har jeg lavet lidt sådan hvidløgsflyt til og en salat. Så jeg har faktisk et lille stykke lasagne til senere i dag. Men... Nej, er du okay? Breakfast time. Ostemad. Med den her ost, sundere alternativ i hvert fald. Der er høj proteinindhold i, og så er der ikke så meget fedt i. Æg og baked beans. Ja, min drøm er seriøst at få et organiseret køleskab. Det der, hvor man får sådan kasser og de der snure ting ind i køleskabet. Snure? Ja, snure. De der, snure? De der runde, hvor man sådan kan snure dem rundt, så man har dressinger og sådan noget der. Fordi lige nu, der er det bare sådan, man ligger bare ting, hvor der er plads. Og hvorfor har jeg lagt en lasagneplader ind i? Det skal jo ikke i køleskabet. Men jeg har sgu hygget mig lidt for meget her for tiden. I forhold til mad og sød sager. Så nu holder jeg mig lige lidt. Ja. Jeg vil få lyde som en økologisk guru, vel? Men jeg plejer oftest at købe økologisk, fordi jeg føler bare, at det er vigtigt for sådan noget dyrene og kloden og alt sådan noget der. Men de havde kun skrabeæg i min Netto, og jeg har aldrig købt skrabeæg, men jeg ved ikke, hvad det er. Skrabeæg. Jeg plejer altid at købe økologisk æg i hvert fald, fordi at, så føler man også, at de der høns har haft det godt og sådan. Og det kan godt være, at så er det billigere, men jeg kan ikke få mig selv til det, fordi jeg synes, det er synd. Og selvfølgelig også, der er lidt mere kvalitet over æggene, hvis hønsene ligesom også har haft det godt. Men det er sikkert også, fordi min mor altid har købt økologisk, og så er man sådan, bliver man jo influeret af sine forældre til, hvad man gør. Duften af smeltet smør er seriøst en af mine yndlingsdufte. Jeg synes, det dufter så godt. Ja. Så er der breakfast. Det her, det smager seriøst så godt. Vi spottede lige, at der var sådan noget find fem fejl på de her skummemælker. Så vi prøvede hver især. Det var så skjoldt og vand. Han fandt fem. Jeg kunne ikke finde den der sidste nede ved skorstenen, men jeg fandt alle de andre fejl. Så han vandt, og så sagde han, at jeg skyldede ham 10 kys. Har du tømmermænd? Hvad? Tømmermænd? Nej. Skjold han var ude med nogle venner i går, og så fik han 4 genstande. Det vil sige 2 glas vin, 1 glas øl og et shot. Så det bliver en hjemmearbejdsdag i dag. Flot forstyrre. Det minder om Skjold. Det minder om Skjold. Ej, det var så underligt. Skjold er den eneste, der hedder Skjold, ud over en anden person også. I er 2, der hedder Skjold. Hvordan ved du egentlig, I kun er 2, der hedder Skjold? Det har jeg søgt. Det er bare erfaringer. Okay, så du ved i princippet ikke, om der er der hedder Skjold. Men det er også, hver gang jeg har snakket med folk, så er det sådan, der er 2, der hedder Skjold. Men det er også i København, Sjælland-agtigt. I København på vores, eller er der 2, der hedder Skjold? Ja. Yeah. Jeg ser i hvert fald en TikTok i går, sådan helt random. En TikTok, hvor der bliver snakket om en eller anden, sådan kendt, da han var ung, og så var der sådan et high school picture af ham. Så ved jeg ikke, hvorfor, men jeg går ned i kommentaren. De første kommentarer, det er sådan 2 danske piger, der skriver, at det ligner Skjold. Og så tænker jeg, hvem Skjold? Fordi der føler kun, der er en, der hedder Skjold. Mænd med fornavnet Skjold. Okay, der er alligevel 142 af statistik. Der er 2 eller færre personer med navnet Skjold Bertelsen. Det er dig. Du er der. Okay, men det er alligevel. Der er alligevel nogen. Skjoldefar. Skjoldtolderen. Synsko. De her så nuttede. Jeg sagde i min sidste vlog, at jeg købte dem i London. Og så skal jeg vise jer noget, fordi hvis I har set min seneste vlog, så ved I, at jeg har været i gang med at hækle en taske. Det har virkelig taget lang tid, men nu er den her. Den ser sådan her ud. Jeg er så stolt af mig selv og glad over, at jeg har kunne finde ud af det her. Den er jo så nice. Og så er det her ternet. Så det er sådan en, man kan have sådan her. Og så kan man altså også have den
sådan her. Jeg har ikke nogen opskrift på den, men jeg lærte først at hækle ternet på YouTube. Og så efterfølgende så har jeg så lært at hækle sådan nogenlunde en taske. Jeg fulgte sådan en lidt confusing tutorial på YouTube. Og så til sidst så sådan følte jeg godt, at jeg kunne sådan gennemskue, hvad det var, man skulle. Og så endte jeg altså med at have det her produkt. Jeg synes i hvert fald, at det er mega sejt. Jeg glæder mig virkelig meget til at komme ud og gå med den. Og så føler jeg også, at det er sådan en, der passer til alle outfits. Til sådan ligegyldigt, hvilke farvekombinationer du har på. Fordi det er bare sådan lidt pop of color item, sådan. Ja, og jeg elsker tasker, som I nok ved, så jeg er så stolt af den. Jeg overvejer allerede, om jeg skal begynde på endnu en. Men det er også sådan lidt, ja. Nu tror jeg lige, jeg vil gå med den her. Ellers kan jeg begynde på en ternet hue. Det har jeg også lært, hvordan man gør. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg sad lige på Instagram, og så jeg, at Morten Mønster havde lagt op, at der er kommet en ny portrætdokumentar op om Albert, altså Albert Dyrlund. Så jeg gik lige ind og tjekkede på DRTV. Det er simpelthen rigtigt. Så den her tror jeg da gerne, jeg lige vil se. Den tager 59 minutter. Og så tror jeg måske, at jeg tænkte, okay, men så kunne det være, at mig og Albert kunne komme til at lave noget igen sammen. Klokken er blevet 20 minutter i 1. Den er 12.38, og jeg skal i fitness. Det skal min kæreste også, men vi træner ikke samme sted. Jeg prøvede lige at pakke den her taske, fordi jeg kan seriøst ikke vente med at gå med den, men det kan ikke helt være i den, så nu tager jeg bare min normale lidt. Så kan jeg bruge den senere, når jeg skal være sammen med Myrna, fordi jeg glæder mig sygt meget til lige at være sådan, folk er sådan, ej, hvor er den fra? I made it myself. Det er så mørkt, altså how the fuck? Den her vej for at lave reklame. Jeg fik også lige sådan en lille bite her, fordi at det er min julekalender dette år. Kinder julekalender. Og jeg skal også lige huske det der skrald. Og en vandflaske. Sådan. Kold vand til løbeturen. Og skralderposen. Tassen er pakket, og vinterjakken er kommet på. Så nu skal jeg bare lige cykle i fitten og få en god løbetur. Så får man altså så god samvittighed. Det er så dejligt. Farvel, Maus. Vi ses. Jeg hopper lige ind i den her video, fordi at måske ved I, hvad der skal til at ske. Det er nemlig tid til månedens Naked Haul, denne gang i december. Og som altid, så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer. Denne gang, der er det Madsen YT, og den giver altså 20% inde på hele Naked's hjemmeside i en hel uge. Så fra den her video kommer op, og en hel uge frem, kan I altså spare 20% derinde med min rabatkode Madsen YT. Derudover, så har jeg bare bestilt en masse lækkerier. Det kan jo være, at I får lidt inspiration. Jeg kommer også til at vise dem på. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal gøre, som vi plejer. Jeg unboxer min kæmpe pose her. Og så vil der selvfølgelig være links til det hele nede i beskrivelsesboksen, så I nemt kan tilgå itemsene. Så lad os egentlig bare få den åbnet. Hold kæft. Først og fremmest så har jeg købt en taske derinde fra, fordi den så flot ud. Vitterligt. Hov, det var bare sådan. Vitterligt senlige. Det syge er, at det ligner virkelig sådan en vintage taske. Ej, jeg synes bare virkelig, at den er så flot. Altså virkelig, og så kan man jo justere den her, hvor lang den skal være. Men virkelig pæn taske. Wow. Så har jeg bestilt nogle grønne bukser. Jeg har egentlig allerede de her bukser i den her model i farven hvid. Men så jeg, at de havde fået den i den her flotte grønne khaki farve. Og så måtte jeg bare eje dem. De har de her flotte detaljer, slags syninger ned af buksebenet. Og så er de så flot baggy. Dem her har jeg i en størrelse 40. Så jeg bestilt endnu et par jeans. Altså, jeg elsker seriøst jeans. Jeg går nærmest ikke i andet. Det her, det er deres low-waist jeans, og dem har jeg aldrig prøvet før inde hos Naked. Jeg ved, de har dem i nogle forskellige farver, men jeg prøvede altså den sorte her, og den har jeg taget en størrelse 38. Så den glæder mig også virkelig meget til at prøve. Jeg håber virkelig, at de sidder flot og baggy og stort og lavtaljet op, fordi det er bare flot. Så har jeg bestilt lidt sådan en julestrik, i hvert fald en vinterstrik. Jeg synes bare, at den her, den var så flot inde på modellen. Den var virkelig pæn, og man kan virkelig style den på forskellige måder. Man kan jo både have på baggy jeans til, men man kan også have sådan en lille sort miniskirt og nogle sådan strømpebukser med støvler for eksempel. Det ville også være virkelig flot. Ej, og kan så lige forestille jer også med den her taske til. Meget pæn. Men jeg har den her i en størrelse small medium, og den er virkelig blød i materialet. Altså, jeg elsker virkelig alle striktrøjer inde hos Naked. De er virkelig sådan bløde og lækre. Hvad er det her? Det er der, hvor man ikke engang kan huske, hvad det er. Nå. Jeg har også bestilt et par solbriller, fordi endnu snakket, der har de altså fået de her virkelig flotte vintage solbriller. De har dem faktisk også i sølv, men fordi jeg ikke allerede har et par i sølv, så valgte jeg de her, som er sådan nogle lidt
gule nogen med sådan lidt brun glas. Jeg synes i hvert fald bare, at de så mega seje ud. Og jeg elsker sådan nogle her solbriller. De må gerne gå sådan ind af lidt den der 00'er vibe. Det kan jeg virkelig godt lide. Tjek dem ud. Link i beskrivelsen. Så har jeg også bestilt en strik cardigan i den flotteste mørke navyblå farve. Det her er sådan en ret oversized en, så jeg har taget den i en størrelse small. Men jeg synes virkelig, den kunne noget inde på modellen, så man skal bare style den flot, og så tror jeg virkelig, at den vil være stilet. Kan I lige forestille jer til de der baggy store sorte jeans, jeg har? Virkelig nice også. Ja, den hedder oversized knitted cardigan. Så har jeg også bestilt en tube top, og jeg elsker virkelig Naked's tube tops. Jeg har sådan en del allerede. Det her, det er deres double folded tube tops. De har i hvert fald nogle forskellige variationer derinde. Og den er i found off white, og jeg har taget den i størrelse small. Det her, det kan man bare ikke gå galt i byen med. Sådan nogle her, og nogle jeans, og lækker makeup, flot tan, og så er man nede og med klar. Ej, den er bare virkelig, virkelig flot, og den er faktisk, jeg troede den ville være hvid, men den er i den her lidt off-white hvid, hvilket vil sige, at den faktisk er sådan lidt creme. Farve-ish. Men det kan sikkert godt noget. Så har jeg også bestilt en hvid t-shirt. Den her har jeg bestilt i ekstra, ekstra large, kan jeg se. Og det er fordi, det er sådan en baby tee, men jeg gad ikke have, at den fittede som en baby tee. For eksempel den her, jeg har på nu, den er jo sådan meget baby tee-agtig. Så jeg har taget den i ekstra, ekstra large, så det ligesom bliver en normal t-shirt til mig. Så har jeg bestilt en sort trøje, som jeg har haft før, og som jeg har elsket. Det er bare en helt sådan basic, tynd strik, og den er så blød. Jeg har haft den før, som sagt, men der kom desværre sådan en rød plet på. Jeg ved ikke, hvor det var fra. En rød plet lige her midt på maven, som jeg seriøst ikke kunne få af. Det var mega nederen. Jeg har den her i en størrelse medium, og jeg har også før elsket den, så jeg ved, at jeg også kommer til at elske den nu. Det er bare virkelig rart sådan at have en helt basic sort trøje til sådan, når man er tøjkrise, så kan man altid bare have den her på, og et par jeans. Kan I godt høre, hvor meget jeg elsker jeans? Altså, ja. Det har jeg i hvert fald gået meget med det her, så den er, ved jeg, at jeg bliver virkelig glad for. Og det sidste, vi har, det er altså endnu en top. Jeg kunne ikke dyge mig, da jeg så den her. Jeg har allerede nogle sådan corsets tops inden fra Naked, og de laver så flotte nogen. Jeg har nogle, der er i sådan noget lidt badedragtigt materiale, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men det her, det er sådan en rigtig fræk sag. Det er sådan en med blonde, og den ser så flot ud. Virkelig. Så den har jeg altså også bestilt, og de andre, jeg har, det er sådan nogle body stockings, men den her, den er sådan lidt cropped i det, hvilket jeg faktisk rigtig godt kan lide. Jeg elsker sådan, når man bare lige kan se lidt af maven. Det var egentlig alt for mit Naked haul. Jeg håber måske, at I fik lidt inspiration, og så husk selvfølgelig, at jeg også har den her rabatkode. Massen YT, og det vil være gyldig i en hel uge, altså 7 dage. Så ja, jeg er sikker på, at jeg bliver mega glad for alle de her ting, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe tilbage i vloggen. Hej igen. Jeg er lige kommet hjem fra fitness. Det var mega rart lige at få løbet lidt. Nu er det done. Og så tog jeg det i Netto, fordi at jeg manglede lige nogle ting. Vi manglede sådan nogle her, fordi dem har vi brugt op. Så vil der ikke blive klude tilbage, for dem har vi også brugt op. Så jeg har købt sådan 2 nye af de her, fordi at de gamle vi havde, de var blevet rigtig nasty, så dem havde vi smidt ud. Skraldeposer, fordi at det havde vi heller ikke. Og hvis du ikke har flyttet ud hjemmefra endnu, så skal du bare vide, at det er vildt sådan noget her, du kommer til at bruge dine penge på. Så købte jeg Stryns julepostej med bacon, så det skal jeg have til frokost. Og jeg nævnte nogle andre. Og jeg skal lige lukke til den morgen. Jeg nævnte i en anden af mine videoer, at jeg kun kunne lide julepostej, når det var varmt. Og så var der nogen, der skrev, at de havde det på samme måde, så det er åbenbart en ting måske. Men jeg kan slet ikke julepostej koldt. Jeg kan ikke engang forstå at spise det. Men varm julepostej, der lige har været i ovnen. Eller mikrobølgeovnen. Vi har bare ikke en mikrobølgeovn. Varm julepostej, der lige har været i ovnen. Og så med bacon smag, det er så godt. Så købte jeg også lige nogle danske orange rødder. Ikke gule rødder. Hvorfor hedder de orange rødder? Men det er bare fordi, jeg gerne vil begynde at spise lidt flere grøntsager, fordi det glemmer man lidt. Og klokken er nu blevet 14:37, så jeg tænker, at jeg får spist noget, så skal jeg også i bad. Kaching. Så er der eddermane med madder. Så jeg vil gå ind i stuen. Min working babe. Han er lige gang med bogfører. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg skal se. Du kan genkende mig fra fiskehullet meget muligt. Jeg synes, det er skørt. Jeg ser Shit Happens, og jeg har set alle 5 sæsoner sådan 4 gange. Og så fik jeg lyst til at se det her i går, så startede jeg på det. Og jeg synes bare, det er en så grineren serie. Det er en gammel TV2 Zulu-serie, og den er sådan den første sæson, var fra 2012. Og hvis nogen ikke kender det, så handler det om sådan nogle unge på et kollegie. Og så det, der sker bare sådan pinlige og sjove ting, og det er sådan lidt komedieserie. Det er sygt grineren. Jeg har i hvert fald flækket godt og grundigt at grine af den. Men jeg har også fået spist min mad, så jeg skal faktisk også lige i bad. Det gør jeg lige, når den her episode er done. Kender du sangen, Mås? Gør du? Siden du fløjter den? Det er blevet tid til, at jeg skal gå nu, og jeg har lige fået gjort mig klar. Det her, det er mit outfit. Naked, naked weekday. Og så tager jeg selvfølgelig den her med mig, fordi at why not? Fuh, gud, der derude. Nå, jeg kom simpelthen lige til at tage bussen for tidligt, så
Russet. Så nu er jeg simpelthen her, hvor Mønne, hun skulle hoppe på. Hey. Prime event. Vi sidder i bussen nu, og to af kører direkte derud, så det var luksus. Så vi er lige kommet herud på The Plan, og det er mega stort event. Jeg vidste ikke, at det var så stort. Altså, jeg havde forventet noget helt andet. Jeg ved ikke, hvad jeg forventede, men har mange mennesker. Og jeg svarer det til, at man ved aldrig, hvad eventet er. Man ved aldrig, før man kommer. Men jeg synes lige, at vi skal se det. Og vi bliver også lige hævet ind på den røde løbe og fik taget billeder, så... Og hvis I ikke gør det, så gå ind og se Natashas vlogmas. Hun vlogger hver dag i 24 dage, og det er mega sejt. Nå, du er sød. Shoutout på shoutout. Ja, shoutout på shoutout. Der var simpelthen pruttepuder på vores sæde. Prank! Er de gode? De er bange gode. De smager sådan lidt surt på en eller anden måde. Sådan salt and vinegar-agtigt. Ej, jeg hører vinegar. De er bange gode. Og vi var lige før, så er det sådan en skorskærm, og så sad vi bare der. Men skal vi lige sige noget? Ja. Vi er meget spændte på, hvad det er, fordi det er noget, der hedder LOL, den der lærer sidst lærer bedst. Ingen af os har sådan hørt om det før, men vi kan se, at det er Sofie Linde, der er vært, og det plejer at tyde ret godt. Jeg tror, det er lidt sjovt at komme i det program. Det tror jeg også, fordi at Nicolaj Stokholm er med. Det er en rigtig god indikator. Hende der er med. Hende der er altid med sådan noget loller. Ja. Men vi troede, vi var inviteret til middag. Nu sidder jeg her med mave rumler. Ja, det er fordi, det var klokken 18, og de spurgte ind til allergener, så jeg tænkte, at det var fordi, der ville være noget mad. Så jeg tror, efter vi har set det her, så kommer der noget. Det er mod dig. For banan. Prøv at se, hvor mange der er. Og vi skal til en julefrokost på fredag. Det blokker jeg også. Gør du det? Ja, så det er næste video. Det er næste video, der kan I bare glæde jer til. Det bliver rigtig sjovt. Vi er netop. Altså, jeg kunne jo dø og grine, bare kigge på Nicolaj Stokholm. Jeg vil stoppe på skærmen. Fucking grineren. Ja. Det var lige så sjovt som shit happens. Oh, det er en vild statement. Men det var sjovt. Jeg flækkede allermest af hende, da dybt var sgu optaget. Ja. Der var både flæt på hende. Jeg ved ikke, hvad hun hedder hende på korthåret. Eva, ja, jeg kunne ikke, hvor akkad hun var. Jeg kunne dø af grin bare at kigge på hende. De alle sammen står her nu. Jeg har bare spurgt mig en popcorn. Jeg er kommet på bussen igen, og du skal af næste stop, Jørgen. Mm-hmm. Har du lige mad i min mund her? Men det var mega sjovt, mega hyggeligt, og wow, altså der var så mange, man kendte, så han har virkelig fået sludret hele aftenen. Mm-hmm. Vi kunne ikke engang gå, uden hun skulle vælge til sådan 10 mennesker. Nej, men det tog seriøst 40 minutter at gå, fordi så mødte man en til mig, hej, og så går det godt, ja. Men det var fandme hyggeligt. Nå. Men vi giver altså programmet en rigtig god rating, og I skal glæde jer alle sammen. Vi fniste sgu. Og der er håndbold Danmark mod Montenegro. I dag? Ja, bare lige så du ved det, hvis du har lyst til at se. Næste stop. Stormbrun. Stop. Så jeg skal hjem og se anden halvleg. Fordi ja, de startede for en halv time siden, så. Så tak for i dag, blog. Tak for i dag. Vi ses. Vi ses, Madsen. Vi ses. Jeg vidste ikke, min hoodie lå sådan her. Jeg ser håndbold lige nu. Kvartfinale. Danmark mod Montenegro. Og det ligner, at Danmark vinder. Den ser i hvert fald 24-20 til Danmark. De er færdige lige om lidt. Jeg er kommet hjem for en halv time siden, og klokken den er nu 10 minutter i 10. Yndlingssport. Min kæreste, han er
lige gået i seng. Jeg tror egentlig ikke, der sker så meget ellers i dag, så jeg tror bare, jeg vil sige tak, fordi I har set med. Hvis du ser hele vejen her til, så gå ned i kommentarfeltet og skriv LOL, LOL, så vil jeg like din kommentar som tak for, at du har set hele vejen hertil. Husk, at jeg har den her rabatkode til Naked. Det hele vil også stå nede i min beskrivelseboks. Og så håber jeg også, at I får en god juleaften. Jeg lægger en video ud dagen efter juleaften, så det kan jeg jo se jer frem til. Så ja, tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej! Oh, oh.